Hej og velkommen til vores matematik-screencast. Det er lavet af Lasse og Rasmus, og vi har valgt at lave en uafhængighedstest. Vores uafhængighedstest den går ud på at finde ud af, om mænd er bedre til at køre bil end kvinder. Det vil altså sige, at vi har undersøgt, om der er en uafhængighed mellem køn og så det at bestå en teoriprøve eller en køreprøve i første forsøg. Og nulhypotesen er jo selvfølgelig, at der er homogenitet, det vil sige, at mændene de er lige så gode til at bestå de to prøver, som kvinderne er. Ja, og hvor vi har en nulhypotese, og nulhypotesen det er, at der er homogenitet. Og en nulhypotese den fastholdes indtil den alternative hypotese kan accepteres. Og så den alternative hypotese, det er jo så det modsatte af nulhypotesen, og det er så, at der ikke er homogenitet. Og man accepterer den alternative hypotese, hvis nulhypotesen bliver forkastet. Og så inde i Lektio, der har vi lavet et spørgeskema, hvor vi har stillet nogle spørgsmål. Og der har vi blandt andet spurgt folk om, hvad køn de er. Og der kan man se, at der er væsentligt flere piger end drenge, der har svaret på vores spørgeskema. Og så har vi så også spurgt om de har bestået køreprøven i første forsøg. Der kan man se en sjov lille detalje, der er faktisk lige mange, der har, som ikke har. Der er også en masse, der er ubesvaret, og det er simpelthen fordi, at hvis de ikke har kørekort, og derfor ikke har været til køreprøve, kan de i god grund ikke besvare spørgsmålet. Og så teoriprøve, der har vi også spurgt, om de har bestået teoriprøven i første forsøg, og her kan man jo så se, at der er et flertal, der har bestået den i første forsøg. Men ja. Ja, og nu er vi så inde i vores Excel-ark, hvor vi har lavet vores beregninger ud fra de data, som vi har fået ud af vores spørgeskema fra Lektio. Og den øverste tabel her, det er simpelthen de data, vi har fået ud fra vores spørgeskema, men det er kun de data fra spørgsmålet omkring kørekort og til køreprøve. Teoriprøven den kommer bagefter. Og så her kan vi altså se, at der er 26 drenge, som ikke bestod køreprøven, som bestod køreprøven første gang, og 18 drenge, som ikke bestod køreprøven første gang. Og tilsvarende med piger kan man se her. Og de tomme pladser her, det er dem, der er ubesvaret. Og dem tager vi så ikke højde for nede i vores O-tabel, som jeg går ind på lige om lidt. Og hovedtallene her, det er simpelthen, hvor mange der er i alt. Altså det vil sige, hvor mange der har svaret nej i alt, og hvor mange der har svaret ja i alt. Og tilsvarende her, hvor mange der så har svaret på spørgsmålet i alt. Vores O-tabel hernede, det er den tabel, som viser de observerede værdier. Og vi kan se her, at igen, der er 26 drenge, der har svaret ja, og 18 drenge, der har svaret nej, og ligeledes med pigerne kan man se. Forskellen fra O-tabellen og de værdier, vi har heroppe, er jo så, at vi har trukket de ubesvarede fra. Det vil sige, at vi får et lavere tal i alt herude. Vi får altså kun, at der er 188, der er besvaret, selvom der i virkeligheden er 324. Men det er jo simpelthen, fordi vi ikke kan bruge de ubesvarede, når vi så skal beregne vores key anden værdi til sidst. Ja, og så hernede har vi jo så beregnet de forventede værdier. Og hvis vi starter med at kigge på mange drenge, der har svaret ja til at bestå køreprøven, så regner vi det således ud, at vi tager, hvor mange drenge, der har svaret på vores spørgeskema, at gange med, hvor mange personer, der har svaret ja i alt, og så dividerer vi med, hvor mange personer, der har deltaget i spørgeundersøgelsen. Og så når vi frem til et tal, at man forventer, at der er 22 drenge, der svarer ja. Og det er så en lille smule anderledes i forhold til det observerede, som er 26, men sådan rimelig tæt på. Og så ligeledes har vi beregnet det for drenge, der har svaret nej, og piger, der har svaret ja, og piger, der har svaret nej. Noget Excel-teknisk, det er, at vi har sat nogle dollarstegn ind, og dollarstegn eksempel foran D'et fastholder D, når man trækker rækkerne ned, og foran 15 fastholder 15, når man trækker i kolonnerne. Og hvis det står både begge steder, så fastholder man simpelthen det felt. Og det er sådan så, at man i stedet for at skulle taste det hele ind ved hver felt, bare kan hive i den, sådan her. Og det er sådan noget Excel-teknisk. Og hernede har vi så vores Q-værdi. Ja, eller vores Q-tabel hedder den. Og det er simpelthen den, man bruger til at regne Q-værdien, og til sidst sin key anden størrelse, sin teststørrelse, som er hernede.
Og måden man gør det på, det er, at man tager, nu kan vi tage et eksempel, vi kan se, hvor mange drenge, der her har svaret ja. Og der tager man simpelthen den observerede værdi, det vil sige den her op, altså at der er 26 ja'er, og det minuser man så med den forventede, det vil sige her, at der er 22 ja'er, og så sætter man det i anden, og dividerer det med den forventede igen, og så får man en Q-værdi hernede. Og de forskellige Q-værdier her, dem lægger man så sammen, og det giver så vores key i anden til størrelsesværdi hernede. Ja, og så har vi noget, der hedder frihedsgrader. Og der kigger vi simpelthen på, hvor mange rækker vi har her. Vi har 2 rækker her og 2 kolonner her, fordi vi har 2 svarmuligheder og 2 typer personer. Og det tager vi simpelthen ved at tage, for der er 2, og så det minuser vi med 1, og så ganger vi med 2 minus 1. Og det giver så 1 gange med 1, som er lige med 1. Hvis nu at vores skema havde set anderledes ud, for eksempel i stedet for køn, vi havde noget med aldersgrupper, og vi så havde delt ind i 10 aldersgrupper, så ville der jo være 10 kolonner herude, og derfor ville vi i stedet for 2 her, så skulle have skrevet 10, og så ville det jo give 9 gange 1, som er 9, så ville vores frihedsgrad i stedet for have været 9. Men i det her tilfælde, så er vores antal frihedsgrader det 1. Desuden så har vi et signifikansniveau, og det sætter man jo så traditionelt til 5%. Og signifikansniveauet, det er så risikoen for at acceptere en falsk alternativ hypotese på grund af tilfældige resultater. Det vil sige, når man har et signifikansniveau på 5%, så accepterer man, at der kan være 5% risiko for, at det resultat, man er nået frem til, skyldes tilfældige resultater. Inden for medicinindustrien, der arbejder man som regel med et signifikansniveau på 1%. Og det gør man, fordi man vil være helt sikker på, at den medicin, man nu giver til forbrugerne, den faktisk virker og ikke har nogen bivirkninger. Og når man har et så lavt signifikansniveau, så betyder det selvfølgelig, at der er en risiko for, at man kommer til at forkaste noget med en hypotese, altså det vil sige ikke udgive noget medicin, som faktisk virker. Men samtidig så mindsker det jo også risikoen rigtig meget for, at man omvendt kommer til at give forbrugerne noget, altså acceptere en hypotese, som er falsk, det vil sige at give forbrugerne noget medicin, som ikke virker tilfredsstillende. Ja, det vil sige, at når man har et lavt signifikansniveau, så er der større chance for at acceptere, at der er homogenitet. Ja. Imens hvis man har et meget højt signifikansniveau, så er der stor risiko for, så er der stor chance for, at man når frem til, at den alternative hypotese er, at der ikke er homogenitet. Vi har regnet en p-værdi ud, og det har vi gjort ved at bruge noget, der hedder key-fordeling i Excel. Og hertil har vi anvendt 2 værdier. Det er, at vi har taget vores key i anden testværdi, som vi har nået frem til i vores Q-tabel, og så vores antal af frihedsgrader. Og det regner Excel så en p-værdi ud. Og vi har fået en p-værdi på 17%. Og som det kan se, så er den jo højere end vores signifikansniveau, som er på 5%. Og det gør, at vi kan fastholde vores nulhypotese med, at der er homogenitet. Det vil sige, at vores konklusion er, at drenge og piger lige hyppigt består køreprøven. Hvis vi for eksempel med vores signifikansniveau havde sat det til at være 20%, så ville vi være nået frem til at forkaste vores nulhypotese til en alternativ hypotese, som var, at der er forskel mellem køn og det at bestå køreprøven. Og så i det her tilfælde, så drenge består bedre end piger, som det kan ses ud på vores forventede og observerede værdi. At det har en lidt tendens i den stil. Men ved at have et signifikansniveau på 20%, så vil der være 20% risiko for, at det resultat, vi nåede frem til, det er tilfældigt, det simpelthen skyldes tilfældigheder, og derfor vil det ikke have været en særlig god undersøgelse. Ja, og nu kan vi så over til vores andet spørgsmål her, som drejede sig om teoriprøven og om hvor mange piger og drenge, der bestod teoriprøven i første forsøg.
Og vi har jo i princippet gjort præcis det samme herovre, så vi vil ikke gå i detaljer med det. Ja, Men vi har lavet en O-tabel og en F-tabel og en Q-tabel, hvor på præcis samme måde, bare med nogle anderledes data. Ja. Og så herhen har vi så vores frihedsgrader, som jo er det samme som før, og signifikansniveauet har vi også valgt det samme som før. Vores p-værdi bliver så her dog lidt anderledes. Den bliver 42%, det vil sige, den er endnu højere. Ja, det vil sige, der er altså absolut ingen, eller ikke absolut ingen, men der er i hvert fald måske en større uafhængighed mellem, om det er mænd eller kvinder, der består til på en første forsøg. Ja, så ligesom i vores konklusion er sådan set det samme som i køreprøven. Det er, at der er uafhængighed mellem køn, det vil sige, at der er lige mange mænd og kvinder, som består både teoriprøve og køreprøve. Lige præcis. Det der så er her, fordi vores p-værdi er endnu større, det vil sige, at i køreprøven, der havde vi jo det eksempel, hvis vi havde et signifikansniveau på 20%, så ville vi kunne acceptere den alternative hypotese med, at der er for eksempel, at mænd er bedre til at bestå køreprøven end kvinder. Imens at i den her med teoriprøven, så skulle vi helt op og have et signifikansniveau på over 42%, det vil sige cirka omkring 50%, for at kunne nå frem til en alternativ hypotese. Og det vil jo være med signifikansniveau på 50%. Det vil man absolut under ingen omstændigheder vælge, for det vil sige, at der var 50% risiko for, at ens resultater skyldes tilfældighed. Ja, og der er jo en vis mængde fejlkilder forbundet med det her. Vi har nævnt her 3 af dem. Den første, det er, at vi kun har spurgt gymnasieelever på Roskilde Gymnasium. Og fejlkilden ligger i, at vi kun har spurgt folk mellem 18 og måske 22 år. Jeg ved ikke lige, hvor meget aldersforskel er her, men hvis vi nu havde spurgt en anden generation, det vil sige nogle 60-årige for eksempel, så kunne tallene have været helt anderledes jo, fordi det kunne have været, at der så var mange flere mænd dengang, der måske bestod første gang, fordi kvinderne måske slet ikke fik lov, eller noget i den stil, ikke? Så på den måde er det også en fejlkilde. En anden fejlkilde er, at der er nogen, der kunne have løjet, altså simpelthen svaret noget falsk. Det er der ikke så meget grund til, eftersom det er en anonym undersøgelse, men det kunne være, at der var en eller to, der var lidt flov over, at de måske ikke havde bestået første gang, og så bare havde svaret ja i stedet. Og en tredje ting er, at nogen kan have misforstået spørgsmålet. Det vil sige, at nogen kan have svaret, at de ikke bestod første gang, fordi de ikke har noget kørekort, eller noget af den stil. Det har vi faktisk set et eksempel på, så det kunne godt tænkes, at det har en indflydelse. Ja, og så har vi en perspektivering. Vi har jo lavet en uafhængighedstest, men der findes en anden testtype, der hedder Goodness of Fit. Og her tester man, om en delmængde opfører sig som hele populationen. Det kunne man for eksempel have gjort, hvis nu vi havde data for alle mænd i Danmark, hvor hyppigt de består køreprøven i første forsøg. Så kunne vi jo have sammenlignet det med mænd på Roskilde Gymnasium, og så kunne vi jo så have set, om mænd på Roskilde Gymnasium er lige så gode til at bestå køreprøven i første forsøg som hele Danmarks befolkning, alle mænd i Danmark, eller om der er en forskel. Det er sådan en anden testtype, man kunne have lavet. Og vores konklusion, det er så, at mænd og kvinder består lige ofte teori og køreprøven. Det vil sige, at der er ikke nogen, der er uafhængighed mellem køn og det at bestå de to prøver. Ja.